Hej og velkommen til. Nu er vi i gang med anden del af Quilling Convention. Og det er vildt. Der er jo sket noget helt fantastisk, ikke også? Jo, vi har fået noget nyt. Ja. Det er nogle nye tools. Tada! Ja, jeg synes faktisk, det afrunder ret godt vores module tools. I kan jo godt kende det fra ringene og fra leaf og fra stjerne module tools. Og de kan arbejde sammen på den vildeste måde. Og sådan har vi selvfølgelig designet dem. Gaven, det er denne her. Hvis du køber det her fantastiske kit, så får du Square Tools med som gave til og med den 9. maj. Der er det, skal vi ikke lige fortælle lidt om Square? Jo. Fordi Square, det betyder jo kvadrat. Det er kvadrater. Men det er jo ikke kun kvadrater, Hanna. Hvad kan det mere? Nu har jeg lige lavet en her. Ja. Den kan man jo også forme, så det bliver ruder. Og der har vi lavet nogle fine ophæng. Alle mulige slags kan man lave med Ja, det er altså, man laver det her også. Ja. Så sød. Så er det, man kan lave trekanter. Trekanter, ja. Det er nemlig ikke kun kvadratskabeloner, det er også trekanter. Og der har vi, I kan se sådan en, mit prøveværk, det kan I se heroppe. Den er lavet med kvadrater og ruder og trekanter. Men der er sådan en lille hus der også, hvor I kan se trekanterne. Og vi vil jo også lige fortælle, at vi bruger igen on-edge strimler, for er der to ting, der passer godt sammen, så er det module tools og on-edge strimler. Det har gjort verden lettere, synes du ikke, han? Jo. 2 omgange, hvis det er med de kraftige hvide. 3 omgange, hvis det er med 170, det er sådan tommerfingerreglen. Det kommer lidt an på, hvordan man bruger den, for man kan bruge den på så mange måder. Her foran jeg står der også nogle hjerter. Her har vi kombineret med cirklerne med ringene, og så har vi lavet dem, vi kalder for danske hjerter. Og det var vist oprindeligt hos Andersen, der lavede de her flet hjerter, så dem kan vi godt kalde danske hjerter. I kan se, her har jeg kommet noget helt andet fyld i, så der er de blevet meget mere romantiske. Og vi glæder os til at se, hvad I kan finde på at komme i den. Og så har vi jo også brugt den sammen med Leaf Tool. Ja. Og hvor har vi den hen? Den har vi placeret der. Der har vi lavet en norsk mandala. Og så kommer det der årsag til, at de har de størrelser, de har. Det er denne her grønlandske Greenland Stars, kalder vi den. Det bliver jo altså meget fint stiv, når vi bruger on-edge. Måske kan I se helt herinde, Hanne, kan du ikke lige prøve at finde den square tool, vi har startet med herinde i stjernen? Helt inde i midten. Og det er den lille bitte her. Ja, det er faktisk den stjerne, der sidder inde i midten. Det er den større. Fordi det er sådan en 5 i 1, den her Grønlands stjerne. Man kan lave den så stor som her, og i princippet, som Kent sagde, så kan man jo fortsætte. Den næste stjerne, vi har også en, der er lidt større sted her, det kan nummer 2 stjerne. Den hænger deroppe. Der er det module tool, det lille module tool, der er brugt der. Kan I se det? Og det er fordi, den lille del er lavet, så den passer til den her. Ja. Han viser mere om det i en tip-video. Men det er meget sjovt at se, hvordan den bygger ud. Og næste efter kommer så det næste kvadrat, og så kommer det store module tool. Og det er simpelthen de mål, vi har gået efter til Square. Det er nogle af de muligheder, der er med Square Tools, sammen med vennerne, de andre module tools. Så det er sådan hele konceptet, vi kommer igennem her. Så vi har prøvet at lave et stort kit med alle instruktionerne. Og de kan også fås hver for sig her, sådan basis tingene, hvor du får tip til. Og der er på hjerter, og der er på stjerner, og der er på mandala, og så er der en masse strimler. Både on-edge strimler, de store pakker, og de er i hvid, og så er de i, er det cherry, vi kalder den her farve, 170 gram. Så, og det er de to, vi ligesom leger med. Og så til dekoration,
der har vi grøn og knaldrød og lampone. Den hedder ikke knaldrød, hvad hedder den her? Den hedder vermilion. I kan lave alt det, I ser her. Den der, det er bare inspiration. Den er der ikke opskrift med til. Ellers så er der opskrift med til alt det her. Så nu er det jeres tur til at prøve at lege med de her fantastiske moduler. Det bliver fedt at se, hvad I får lavet med det.